Her er hendes ben, og så kører du hende herover. Jeg hedder Søren Bang. Jeg er skuespiller, og jeg skal ind og aflyse en af mine kollegaer her på Argumenter mod kvinder. Den store udfordring, når man går ind og overtager efter en anden, det er jo, at for det første, så skal man jo passe på med ikke at ødelægge noget. Du skal jo gå ind og ligesom og bidrage lojalt til det store arbejde, som din kollega har lavet før dig. Men det næste er jo så også at prøve at bidrage med den, jeg er, og med det, jeg ligesom har på hjerte. Men der er også rigtig meget, der handler om at prøve på at jonglere med publikum og rekvisitter og med kollegaer i nuet. Og det er jo faktisk det, som teateret skal kunne, når det er bedst. Run, run, run.